Jamen, jeg synes, det gik rigtig godt. Det var jo første gang, vi i konkurrence, og i det hele taget første gang, vi skal 2.000 meter i år, så det var vi jo super spændte på. Og jeg synes, det gik rigtig godt. Det var det, man havde håbet på, at man ligger ved siden af de andre, og så trænger man stille og roligt fra. Og kan nøjes med ikke at sådan virkelig ro igennem til sidst, men bare lige have en lille smule ekstra. Og så alligevel have hurtigst tid. Selvfølgelig skal man passe lidt på med sammenligning af tiderne, fordi der kan være lidt ændringer i vind og vejr, som gør nogle forskel. Men vi tror på, at vi har det niveau, der skal til for at vinde i morgen. Hvem skal I passe mest på i morgen? Det tror jeg er englænder. Helt klart. Tyskerne synes jeg også viste rigtig gode takter i dag. Men ellers så kommer det til at blive et rigtig tæt felt. Altså det er hold, der ligger, når de lever op til deres bedste inden for 2-3 sekunder.